klar med den der. Og velkommen til vores nye kanal. Vi skal nok reklamere på den anden også. Fuck, Det bliver begge dele. Hvad? Den hedder Grin Fejre Ryg. Ja, den Og se ligger ud på, her. den her kommer ud på begge kanaler. Det er det, vi har lavet indtil videre. Se. Og vi har ikke lavet nogen videos andet end den her, vi er i gang med lige nu. Som vi sådan set kan se. Men det her, det er i hvert fald vores server. Det er så meget, vi er i gang med lige nu. Og det er også det eneste, der Og kommer hvis der ind er på nogen, den. der ser den, at vi Jeg kan- havde jo kun til mig. Det var fordi, at hans computer gik ned, så den lavede survival slettet. Det var faktisk mig, der kom til at sætte survival. Ja. Faktisk lige sige IP. Edit. Nej, det er da ikke det rigtige IP. Og det er 83.89.110.225. Ja, Vi skriver det også i beskrivelsen. det skal vi nok. Så skal vi ikke bare sige bye bye. Og det her, det bliver optaget fra min telefon. Det kan godt være derfor, jeg gør sådan her nogle gange. Så Ses! det kan godt være, lyden er lidt dårlig. Bye bye! Ses! Bye bye.